Vores egen Søren Kierkegaard, han sagde ordene, at ture våge er at miste fodfæste for en stund. Ikke at ture våge er at miste sig selv. Sønderborg Kommune tog ikke kun drømmestort. Tanker blev til idéer. Idéer blev til visioner. Visioner, som i dag er under fuld virkeliggørelse her på havnen. Super flot, både af alle. Jeg tager hatten af for jer. Jeg siger mange tak, fordi vi Hoffmann sammen med vores totalentreprise-team med opførelsen af Multikulturhuset her, bliver en del af historieskrivningen. Vi kan også sige, at det er dagen, hvor vi forener historien med nutiden for en bedre fremtid.